Vi er taget til Møns Klint med vores klasse for at undersøge Møns Klints dannelse og fossiler. I denne video kommer vi ind på kridtets dannelse, istidens betydning og nutidens processer. Kridt består af en masse små skaller fra alger kaldet kogolitter. Når kogolitterne dør, falder de til bunds i havet. Mens de falder til bunds, bliver de spist af fisk, og skallerne blev kittet sammen. Jo flere gange skallerne har været igennem et tarmsystem, jo mere er de blevet kittet sammen, og jo mere grovkornet vil kridtet blive. En høj sedimentationsrate betød, at der blev dannet meget nyt kridt. Flintlagene blev lavet under en lav sedimentationsrate. Det kan man se som sorte og hvide lag i klinten, som vist med pilen. Når kogolitterne falder til bunds, ligger de i store kridtaflejringer. Disse kridtaflejringer ophobes på havbunden, hvor det herefter bliver skubbet op af isen til det vi i dag kender som blandt andet Møns Klint. Som vi så i vores forsøg på undervisning er kridtet på Møn og skrivekridt meget porøst. Det vil sige, at det er fyldt med en masse små huller, som gør, at materialets densitet er ret lavt. Udover det er kridt meget blødt i forhold til andre former for sten, som f.eks. granit, og det betyder, at kridt har nemmere ved at blive nedbrudt. Kridts permeabilitet er meget høj, det vil sige, at kridt er rigtig god til at suge væske ind i sig. Væsken lægger sig ind i alle de små hulrum, som kridtet har på grund af den høje porøsitet. Når det er sagt, er en høj porøsitet ikke nødvendigvis lig med en høj permeabilitet. Så når du kigger på det her, er det også vigtigt at kigge på fossiler. Og fossiler, de bliver dannet ved, at de bliver spist, og det så falder til bunden, hvor det så bliver dækket af sedimenter, og det bliver lavet et iltfrit miljø. Hvis det fx ikke bliver dækket, og ikke er et iltfrit miljø, kan det blive nedbrudt af ilt eller bakterier. Udover det, så skal det også indeholde hard parts, altså de ting, som ikke bliver nedbrudt hurtigt. Det er også derfor, man kan sige, at bløde dele ikke kan blive til fossiler, fordi de bløde dele, såsom hud og muskel, bliver nedbrudt hurtigt, hvilket vil sige, at det ikke kan blive til et fossil. Det er derfor, man kun finder hard parts som fossiler, altså knogler, tænder og skaller. Og da vi var dernede på Møns Klint, fandt de både selv og Jan har noget med. Vi kiggede for eksempel på forstenet søpindsvin og vættelys. Og ud fra de to fossiler, så kan vi så se, at der har været havbund. Møns Klint er et godt eksempel på istidens kræfter. Kridtet blev dannet i kridttiden af milliarder af mikroskopiske alger på havbunden. Senere under istiden skubbede og bøjede gletsjer de hårde kridtplader og løftede dem op. Det skabte den stejle klint, vi ser i dag. Resultatet er et unikt glacialt-tektonisk landskab, hvor du kan se de forvredne lag helt tydeligt. Når havet æder sig ind ved foden, frigives flint og gamle fossiler på stranden, som kan ses på videoen. Netop fordi Møns Klint så klart viser, hvordan isen formerede landet, blev området optaget på UNESCO's verdensarvsliste i 2025. Processer i nutiden, som påvirker klintens udvikling. For det første så er der erosion fra havets bølger, som nedbryder klinten. Så er der også erosion fra vind og regn. Der er også ret tit skred på Møns Klint, og nogle af årsagerne til skred på klinten, det er blandt andet vind og vejr i form af frostsprængninger og store mængder nedbør. Og frostsprægningerne, de skaber sprækker i kridtet, så det nemmere kan brække af. Så er der mekanisk forvidring, som kommer i form af vægt fra vandet i søerne, som ligger bag ved klinten. Og vægten fra vandet i søerne skubber sig på klinten og skaber så en dundkrafteffekt. Så er der til sidst også erosion i form af bølger, som ligesom spiser af klinten ned i bunden, sådan så der bliver skabt et udhæng i toppen af klinten, og så kan udhænget i toppen af klinten så lettere falde ned. Afsluttende så kan vi sige, at kridtet på Møns Klint blev dannet i kridttiden af mikroskopiske alger, og at fossilerne på Møns Klint viser, hvilket liv der fandtes i havet dengang. Under istiderne der blev kridtpladerne presset, bøjet og løftet af gletsjerne, og det skabte så de lag og former, som vi kan se i dag på klinten. Nutidens processer de fortsætter med at ændre klinten, hvor bølger, vind, regn og frost nedbryder kridtet og skaber skred. På den måde så viser Møns Klint altså både beviser på liv og geologiske processer fra kridttiden, samt istidens påvirkning
og de kræfter, som stadig former landskabet i dag.